Kom med til HI's brancheudstilling Idræt, Kultur og Fritid. Rigtig hjertelig velkommen. På brancheudstillingen møder du mere end 100 udstillere, der viser det nyeste frem inden for haller, svømmehaller, idrætsudstyr og vedligehold inde og ude. Alle producenter er samlet her, så kan man nøjes måske med at bruge en dag på det, ikke også? Ja, simpelthen for at finde nye idéer og eventuelt nye produkter. Jamen det gode ved det er jo, at man kan gå rundt og se det hele. Det er altid spændende at komme op og se, hvad der er jo. Hvad kan man forbedre, og hvad er der af muligheder inden for de forskellige ting? 2.250, så vil vi give 2300. Deltag også i en af de spændende auktioner, hvor udstillerne bortaktionerer varer til gode priser. Jeg har været her hver år, og altid kunne få noget med hjem herfra. Oplev årets nyhed, måske kan den gavne dig. Mød kolleger fra hele landet. Skab netværk og få inspiration og gode idéer med hjem til dit anlæg. Jamen, det er jo altid sjovt også at veksle både idéer og hvordan de forskellige ting kører. Så møder man nogle kolleger her, eller nogle af dem, der er på standene her, som man kender, ikke? Altså nogle konsulenter, der måske har været ude på anlæggene og sådan noget. Men det er hyggeligt. Det er også hyggeligt, men det er også fagligt, det er helt sikkert. Genkendelse er en god ting. Vi ses i Vingsted til brancheudstillingen Idræt, Kultur og Fritid.